et digt, jeg skrev, der hedder En dejlig dag. I dag er en dejlig dag. En ægte arbejdsdag. Både mentalt, men også i virkeligheden. Jeg har haft min første arbejdsdag. Hvilken elskværdig sag. Der har ændret mit humør, at jeg nu når mere tør. Jeg smiler kæmpe og ægte stort. Det har jeg ikke længe gjort. Saps har givet mig modet. Saps har gjort noget muligt for mig. For en som mig. Dog kun en time om ugen pt. Men det kan ændres på sigt. Jeg ventede til lærkenen på et splitsekund. I går var en ægte lortedag. En forfærdelig sag. Jeg havde lyst til at dø. Bad endda Gud om at tage mit liv væk. Men så havde jeg ikke oplevet i dag, hvilket har været forfærdeligt. Livet går op og ned. Mit liv kan være så let. Jeg har fået noget tro på mig selv. På et splitsekund med hjælp. Jill har hjulpet en del. Taknemmelighed fylder mig helt. Jeg vil tro på, at livet er for mig. Også for mig. Ikke kun for dig og dig og dig. Jeg kan også noget. Skal bare på hylden finde bøtten med låget, som nøglen ligger i. I dag er der masser af energi og glæde. Håber ikke det indre kommer til at opæde mig senere i dag. Det magter jeg ikke. Jeg må tage sagen i egen hånd. Med hjælp og støtte fra de bedste i livet og dem jeg måtte møde. På min vej, jeg klarer det. Jeg er sej. Selvom mit indre lyver for mig, tror jeg på dem ofte. Men ikke lige nu. Den skal ikke med mig lege. Det er jeg træt af. I dag er en dejlig dag. Hvilken vidunderlig sag at huske tilbage på, når hele min verden bliver sort og grå. Og det er skrevet den 14. maj 2025.